Så nu har jeg jo en farve liggende her, og en anden farve liggende nede under. Og i og med, at denne her maling, den jo er våd, så vil jeg kunne lave nogle effekter med det. Så det jeg gør, det er, at jeg ligesom med løberne faktisk, så putter jeg noget vand på, og kaster det på, og så skal det lige sidde og opløses lidt, og så lægger jeg min klud på for at suge vandet op. Det er det, vi kalder en omvendt splatter. Det bliver en ordentlig voldsom en. Så skal det lige have lov til at sidde et lille øjeblik. Til nu kan jeg se, at det begynder at opløse farven her. Så lægger jeg igen bare kluden på. Og så går jeg ned og henter vandet op. Bum. Sådan der. Og her. Det giver lige sådan en ret støvet effekt. Hvis nu kontrastfarverne havde været voldsomme, og hvis nu det havde været en pink, der havde ligget nede under, og lagt en gul på, eller en pink oven på en gul, eller whatever, så havde kontrasten selvfølgelig været større. Her er det bare lige noget, der foregår inde i baggrunden. Jeg synes faktisk, det er ret frækt. Så nu vil jeg begynde at lave noget overgang her, og lave noget frækt ind imellem her. Jeg vil prøve at føre noget mørkt over i det lyse, og jeg vil prøve at føre noget lyst over i det mørke. Og det vil jeg gøre med mine stencils. Jeg havde også lige denne her. Og så har jeg lige fundet en mandala. Denne her mandala, den er ret cool. Og man kan næsten faktisk allerede nu fornemme, hvad der vil ske med de her farver på det her billede, hvis jeg går ind nu og begynder at putte noget orange eller noget neon pink ind i. Og det tror jeg faktisk, at jeg vil gøre. Men jeg vil lige... Ja. Altså det kan man jo gøre. Det jeg gerne vil, det er, at jeg vil gerne have kamufleret for eksempel denne her overgang her, fordi den synes jeg ikke er blevet særlig fed. Så det jeg gør, det er, at jeg tror lige, jeg holder mig til baggrundsfarverne her i første omgang. Og så tager jeg det turkis over i det gule, og jeg tager det gule over i det turkise. Og nu tænker du sikkert, hvad mener hun med det? Men nu skal jeg vise dig det. Vi har jo brugt, af farver. Det er nok denne her. Og så er det nu sådan, at den der lyse turkise, den er derovre. Godt. Se, det er jo de her to farver, der ligger henholdsvis her, og jeg gør sådan her, når jeg dupper. Jeg har bare sådan et stykke pap her, jeg hele tiden arbejder med. Og det maling, der er på der, det er tør, så det kan jeg sagtens bruge igen. Så gør jeg lige det, at jeg tager en lille bitte smule maling. Det skal faktisk ikke være ret meget maling. Man bruger ikke ret meget. Det her det er faktisk kun ligesom sådan en støvet effekt. Nu har jeg lige den her turkise svamp fra før, og den her kan jeg godt bruge igen. Ikke nogen grund til at smide mere ud højst nødvendigt. Jeg gør lige det, at jeg taper min stencil fast. Og det er fordi, det rykker sig altså mere, end man lige umiddelbart tror, når man står og arbejder med det. Og jeg vil jo gerne have, at den bliver der, hvor den skal være. Når man arbejder med sådan en stencil, så skal man sørge for, at den er helt nede. Og altså ikke, at den buler eller noget som helst. Den skal helst ned og have kontakt. Så bare det, at jeg lige tager lidt af det gule maling her, og tør det meste af min maling af igen. Og så kører jeg simpelthen bare sådan et støvet lag på her. Den har været brugt mange gange, den her stencil, så den er ved at være lidt halvtyk. Så kan det faktisk godt nogle gange være lidt af en udfordring at komme ordentligt ned i rillerne. Så nu begynder jeg at komme herover, hvor den lyse farve den kommer. Så det jeg gør nu, det er, at jeg begynder at arbejde en lille smule turkis ind i farven, så jeg laver et farveskift, et forsigtigt farveskift, hvor den farve, jeg står og bruger her, den ændrer sig. Den bliver langsomt mørkere. Pas på ude ved kanterne. Og så putter jeg gradvist mere og mere turkis ind i. For så til sidst at være ren turkis.
Jeg kører bare lige lidt herover. Det er bare lige for at lave lidt sjov. Se, nu løfter vi lige den her bandit af her. Tada! Er det lige cool, eller er det lige cool? Det der, det er simpelthen så fedt. I love it. Jeg vil lige sige, at der sidder faktisk ret meget maling tilbage her bagpå, som er kommet ned igennem. Og derfor er det en god idé lige at lade den tørre, inden man lægger den på igen, fordi det ville da være super ærgerligt lige på nuværende tidspunkt at få, smatter af gammel maling på her. Det er ikke det, vi har lyst til. Det der, det ser altså hammer godt ud. Men det fik jeg jo ikke arbejdet med en kontrastfarve ind af. Men det er også lige meget, fordi det kan jeg jo bare gøre med en anden stencil. Og jeg har jo sagt, lad nu være med at putte alle mulige mønstre på og alt muligt andet. Men i forgrunden her, det var i baggrunden. I forgrunden, der synes jeg godt, der måske lidt, især så længe det er diskret. Og man kan ret nemt lave det ret diskret, når man kører på den her måde, hvor man bruger de allerede eksisterende baggrundsfarver. Men vi skal jo også på et tidspunkt her til at begynde at have noget kontrast ind i. Og kontrastfarve behøves ikke nødvendigvis at være noget, vi maler på nuværende tidspunkt. Det kan også være bagefter, at vi tager 3 pink pletter, eller at man skal skrive et eller andet budskab op, og så laver man noget i neon pink i stedet for det. Det tror jeg faktisk hellere, jeg vil her. Her vil jeg bare lige lege ind i baggrunden for at vise jer de forskellige muligheder, der er med det her. Så igen, baggrundsfarverne, og her der tager jeg faktisk bare den turkise, og jeg tror lige, jeg vil tape den fast igen her. Det er jo stadig lidt fugtigt det her, så det er ikke sikkert, at det vil være så effektivt. Sådan der. Så skulle den ikke rykke sig. Igen så tager jeg bare og kører et forsigtigt stykke lag her. Og selvom det faktisk er samme farve, som det er inde i baggrunden heroppe, så vil man kunne se det alligevel. Det er simpelthen så lidt, der skal til. Prøv at se her. Det er så cool. Jeg kan godt lide det her med, at tingene kommer ud og hænger fast i kanterne. Det skal ikke hænge og dingle. Jeg kan ikke have det. Jeg ved ikke hvorfor, men det er ligesom om, at helheden for mig er bedre, når tingene ikke sådan hænger og svæver på kryds og på tværs. Nogle har sådan en tendens til at, og så vender de noget den ene vej, og så vender de noget den anden vej, og så har man sådan et eller andet motiv, som gør sådan her, og det bliver simpelthen enormt rodet for øjet. Her der er alligevel noget samhørighed i det. Så prøv at tænke lidt over, når I arbejder med tingene, at gøre det på den måde, at der ikke er ting, der ligesom hænger og svæver ude i ingenting. Jeg holder mig stadigvæk til mine baggrundsfarver her. Nu tager jeg lidt af den der. Jeg holder mig stadigvæk til baggrundsfarverne her. Nu tager jeg lidt af den lyse gule og har blandet det lidt med det turkise her. Og så kan jeg gå en gang mere. Så tror jeg lige, at jeg vil, når det her det lige er tørret, så kunne jeg faktisk godt finde på at lægge det. Nej, jeg venter ikke til det er tørt. Jeg kører bare på. Jeg har ikke tid. Videre. Her. Jeg kan meget godt lide det her med, at man lægger dem oven i hinanden faktisk. Det giver faktisk også i sig selv en ret fed effekt. Og så kører jeg lige et lille hjørne her, og det er simpelthen bare noget med at lige få det til at blive mindre og mindre her. Så nu kører jeg den herover i det pink, eller i det turkise. Og nu kunne jeg faktisk godt tænke mig at få den der lilla i spil.
der er der, blandet med noget pink. Den skal jeg lige finde i skabet. Jeg tror faktisk, det er denne her. Den er altså virkelig fed. Det behøves man jo ikke. Man behøver ikke begynde at gå og lave kontrast endnu. Men jeg tænkte, at nu må jeg hellere vise det. Fordi det er med til det her med lag på lag med flere farver oven i hinanden. Som jeg står og ævler om. Og så tænker jeg, så må jeg sgu da nok også hellere vise det, ikke? Det der er frækt ved denne her. Det der er frækt ved denne her farve, det er, at den kan noget sammen med denne her neon pink. Den er simpelthen så fed. Sådan der. Yep. Ny svamp. Det man skal vide om neonfarver, når man arbejder med dem, det er, at de har ikke nogen dækkeevne i sig selv. Og nu kan jeg se, at denne her, den er også temmelig transparent. Den er slet ikke, den går slet ikke ind og dækker. Og det vil sige, at det kan være en god idé at blande lidt hvid i, sådan så vi får noget dækkeevne på den. Så bliver den selvfølgelig også lysere, ja, men så kan vi jo gøre det 2 gange. Så derfor så gør jeg lige det, at det første lag her, det giver jeg lige med noget, der dækker. Og det gør ikke noget, at den ikke har blandet ordentligt sammen i farverne. Det er bare meget fedt. Gratis effekt. Umiddelbart så vil jeg tro, at det ser en lille smule fæsent ud nu. Fordi vi har jo ikke den rigtige farve. Det er stadigvæk flot. Kontrasten er helt fantastisk. Men det jeg gør nu, det er, at jeg tager lige den rigtige farve. Uden sort i. Eller hvid. Og så duber jeg lige det meste af malingen af, fordi ellers klumper det for meget. Sådan der. Så kører jeg lige lidt den der. Og nu kommer så det frække. Nu kunne jeg jo godt lige have valgt at vente til det var tørt, ikke? Men så tålmodig er jeg jo ikke. Så på med den pink. Voila. Først blander vi med hvid. Så er det meste af malingen af. Og duber. Det kunne sagtens have været lidt tyndere lag maling det her. Nu er det lige fordi det går lidt stærkt. Jeg kan se, at jeg er ved at miste mit dagslys. Og så tager jeg noget pink. Så laver jeg en overgang. Så er noget af den rigtige farve, der magenta der. Så den bliver lidt mørkere nogle af stederne. Den pink. Jeg kan godt lide de her farveskift, dem synes jeg er ret frække. Bum bum. Sådan der. Så tror jeg, I har fanget den. Så laver jeg den oven i den anden her. Men i en lidt lysere farve. Det her med, at man lægger stencilsene oven i hinanden, det synes jeg er jo enormt fedt. Lag på lag på lag. The more the merrier. Jeg tager lidt hvid her. Jeg skal have den lidt lysere, og så tager vi det der pink i. Men jeg gør det kun på halvdelen. Så det ligesom fader over i en lidt mørkere farve. Jeg kunne egentlig godt lige gøre den lidt mørkere herover. Bum. Man skal lige holde øje med, om der er kommet maling bagpå, og så skal man lige tørre det, fordi ellers så sætter det jo spor. En anden ting, man også kan gøre, det er, at når man nu har jeg jo rigtig meget maling siddende her. Så det jeg godt kunne tænke mig, det var at lave et omvendt tryk. Og det gør jeg ved, at jeg lægger min stencil, lægger den her, lader den lige sidde, og så tager jeg et stykke papir, jeg lige lægger ovenpå her,
Og så trykker jeg godt og grundigt i håb om, at noget af det der maling, der sad der, det vil trykke sig af på mit lærred. Det blev så ikke så godt, for der var ikke maling nok på. Men jeg kan godt prøve at vise jer det ved at prøve at sætte noget mere maling på, faktisk. Så skal jeg lige bruge noget mere her. Det kan man udnytte rigtig meget, det her. Det kan blive ret fedt. Og det er igen sådan noget det der, hvor folk de så står og kigger på det og tænker, hvordan i himlens navn har man lavet det. Nu duber jeg ordentligt godt med maling på min stencil. Så har det bare at virke, har det. Sådan der. Så jeg synes ikke, jeg har... Lige nu handler det også lidt om at kigge på sit lærred og se på, hvad synes man, der virker, og hvad man gerne bevare. Jeg har ikke lyst til at ødelægge denne her. Jeg har heller ikke lyst til at ødelægge det, der foregår her. Jeg har heller ikke lyst til at ødelægge det der, eller det der. Så jeg har næsten kun én mulighed tilbage, og det er at lægge den heroppe. Og det er også en god idé at gøre det, fordi så trækker vi kontrastfarven med over i den anden side. Og så er det, at vi får balance i et billede. Et billede må gerne vælte. Men det skal vælte på den fede måde. Der skal knuppes godt til. Sådan der. Yes. Fedt. Så kunne jeg jo eventuelt lige gøre det, at, skal vi se om den er våd på bagsiden her. Det tror jeg nok, den er. At jeg faktisk også lige går ind og lægger en rigtigt på. Sådan der, og så tror jeg, at jeg kører en lys pink på der. Som måske faktisk ikke engang bliver sådan en hel. Jeg er ikke engang sikker på, at jeg vil lave hele stencilen her. Kun skygger hernede. Sådan der. Og det er faktisk bare for at give noget sammenhæng i det herude. Sådan der. Grunden til, at jeg ikke ligesom arbejder en masse ind herinde, det er altså fordi, at jeg forventer, at jeg skal have et motiv på. Jeg har ikke besluttet endnu, hvilket et motiv. Og det er fordi, jeg vil gerne gennemgå med jer, hvordan jeg arbejder i forhold til at finde det helt rigtige motiv, når jeg skal vælge et motiv, jeg gerne vil have på. Det er meget, meget sjældent faktisk, når jeg maler et billede, at jeg i forvejen har et motiv, jeg gerne vil arbejde med. Det er ofte noget, der bare kommer til mig. Jeg kunne faktisk godt finde på, for jeg synes ikke, det her det virkede så godt. Jeg tror lige, jeg vil lave en af de grønne, gule farver hernede. Det var for tør. Jeg tager en med. Sådan der. Så har vi flere forskellige farver oven i hinanden. Det synes jeg er ret cool. Og nu er det slut. Ikke mere af den. Man kunne jo godt tage denne her stencil og føre den der ned, men nogle gange skal man også bare huske at læse i små. Og så skal man ligesom finde sin grænse for, hvornår at man har nået sit mål. Og det synes jeg har nu.